Jeg står hernede i Butler i Aarhus med Anja Lovén, som er en af de unge piger, der har ladet sig tatovere. Anja, jeg kunne godt tænke mig at høre, er der gået mod i tatovering? Ja, det er der i hvert fald, hvad det hedder. Man kan sige, at for cirka 20 år siden, der var det nærmest kun sømænd og rockere, der havde tatoveringer. Og der blev man lidt stemplet som bad guy, eller man blev stemplet som noget, der ikke var positivt. Men man kan sige nu, at flere tatoveringer er jo bedre næsten. Altså, der er gået meget mod i det ved, at man ligesom får lavet en hel arm med tatoveringer. Det er i hvert fald en ny mode inden for tatoveringer. Før i tiden, der var det også bare, at man lige fik lavet en lille en. Men nu bliver det mode ligesom at dække og udsmykke kroppen. Så der er gået rigtig meget mode i det. Og man kan sige, at det er ikke kun unge mennesker. Det er alt fra sygeplejersken til hende, der på 50 lige har udført et, Iron Man, som får lavet på lægmusklen. Så det er faktisk alle. Det er lige fra dagplejemoren til lægen. Det er faktisk alle, der får lavet tatovering. Super. Anja, nu er du Frederikshavner-pige. Ja. Hvad tænker du om, at Frederikshavn nu laver en Nordic Ink Festival? Jeg synes, jeg kommer fra Frederikshavn, og det er bare så godt, at vi får en tatovørfestival op i Nordjylland. Det er så godt, at vi får skabt det helt op nordpå, så der sker noget i Frederikshavn, og at vi har et eller andet, vi kan være stolte af. Forhåbentlig bliver det en kæmpe succes, sådan at den bare bliver større og større for hvert år. Nordic Ink Festival, tror du, er det kun for dem, der er tatoveret og vil have tatoveringer, eller tror du også, der vil komme en masse, som rent sker nysgerrig? Jeg er sikker på, at det bliver en kæmpe succes, og jeg tror faktisk, der kommer rigtig mange, som ikke har tatoveringer, fordi det er så spændende at se, hvad det er, folk udsætter sig selv for, og hvad det er for nogle typer mennesker, og hvad det er for nogle slags tatoveringer. Så jeg er sikker på, at halvdelen det er folk, der ikke har tatoveringer, som måske overvejer, eller som bare er interesseret i det her medie, eller det her med tatoveringer, ser hvad det er for noget. Så det bliver en kæmpe succes. Jeg synes, det er så fedt, at det er i Frederikshavn.